Ja, vi har startet videoen op. Thijs, han er ved at trække... Ja, og nu fik jeg lige holdt for kameraet. Han er ved at trække fiskekrogen ind igen. Han er faktisk blevet ret god til at fiske, ikke? Synes du ikke, du er blevet god til det nu? Nu kan du selv, ikke? Efter rigtig mange timers træning. Så. Og jeg fangede noget endnu. Det var godt. Sådan. Så gør fiskestangen klar igen, så du kan kaste. Ja, ikke længere, vel? Sådan, og så... Har du klaret bøjlen og det hele? Yes. Så sving stangen over til højre. Sådan, så viser du urte. Øj. Øj. Tak skal du have. Du er næsten over at ramme de andre både. Jeg så det både. Ej, hvorfor skal vi lave en? Skal jeg prøve igen? Ja. Det var godt nok et stort kast. Ej, jeg så det faktisk ikke. Så jeg skal lige se det igen. I kan bare ikke se, at de dropper helt hvid på mig. Og det er Thijs, han fisker hele tiden. Jeg tror ikke, han har snart ikke flere fisk tilbage herinde i havnen. Nu kaster han ud igen. Øj! Øj, den røg langt, mand. Er du sindssyg? Hvorfor skal jeg bruge dem der? Altså mod stenene? Ja, det kan du også gøre. Det er godt, du har lært at fiske, hva'? Ja. Skal du slet ikke sige hej eller noget? Ja. Hej alle sammen. Og så sige lige til folksene, at det tager sig fisker. Og han har lært at Claus at fiske. Så, og så over til siden med den. Hvor vil vi? Ikke op i luften, men så den snor sig rundt, ikke? Sådan, ja. Det skal lige gøre sådan her. Ja, det er godt. Sådan. Er du klar? Ja. Øj! Se et kast, mand. Har jeg ikke sagt hej til folkene på den første video? Jeg tror snart ikke, der er flere fisk tilbage. Jeg tror ikke. Måske på grund af enderne. Spiser ender ikke fisk, hvorfor? Nej. De spiser andemad og sådan noget snask. Spiser jo faktisk også brød. Kan du ikke huske det, gang vi kan... Hold nu øje med stangen, ikke? Hold nu øje med stangen. Jeg kan du ikke huske, at vi kan ender med brød på et tidspunkt? Jo. Så nu gider jeg snart ikke sidde en video mere. Det er sidste gang. Ja. Så er vi klar med stangen, og så får den... Yes, mand! Øj, det var helt derovre til. Det var et stort kast. Bare stop den, morfar. Jeg siger tak fordi I så med. Husk at smække en like, hvis der er god. Eller subscribe på kanalen. Jeg kan da godt nok langt væk, morfar. Bare slå videoen. Ja, det er godt, det er et lille sludder til 12, mand. Hej. Vink lige til morfar og sige hej. Hej hej. Har du ikke gjort sådan, at den er låst?